Nå, vi skal nu tale om eksponentielle funktioner. Eksponentielle funktioner. Sådan der. Og en eksponentiel funktion, det er en funktion, der har forskriften f af x lige med b gange a i x. Det må jeg lige forklare, hvad det er, hvad det dækker over det her. Det er altså en funktion, som for hver gang man går x ud af x-aksen, for hver gang man bevæger sig ud af x-aksen, så ganger man et eller andet antal gange med konstanten a. A og b, de konstanter. Der er nogle betingelser på a og b, det er, at de skal være større end 0 begge to. A og b skal begge to være større end 0, det er positive tal. Og så gælder det desuden også, at a skal være forskellig fra 1. Og det er der gode grunde til, for hvis b var lige med 0, så ville vi bare have en 0-funktion, så en funktion, der hele tiden gav 0. 0 gange et eller andet, det giver altid 0. Og hvis b er negativ, ja, så har vi præcis det samme, som hvis b er positiv, bare spejlet i x-aksen. Så dem sorterer vi simpelthen fra. Hvis a er lige med 0, jamen så får vi et problem, hvis nu x er lige med 0. Fordi så står der 0 i 0, og det er ikke defineret. Så a må ikke være lige med 0. Hvis a er mindre end 0, så får vi et andet problem, nemlig at vi risikerer, at hvis nu x er et kommatal, for eksempel 0,5, så vil der komme til at stå et negativt tal opløftet til 0,5. Men det er det samme som at tage kvadratroden, og man kan ikke tage kvadratroden af et negativt tal, som kvadratroden minus 1, det må man ikke. Og den situation vil der opstå, hvis det er minus 1 i 0,5. Så det må vi ikke væk med den. Så derfor så giver det god mening, at a skal være et positivt tal også. Sådan. Og a skal ikke være lige med 1. Og det er noget, vi vælger vi simpelthen for at se bort fra den situation, hvor man ligesom kan sige, at x ikke har nogen indflydelse, fordi hvis a er lige med 1, så er det lige meget, hvad x er, så vil det altid stå 1. 1 i opløftet til et eller andet tal, det giver altid 1. Og så vil sige, så vil f af x være lige med b. Så for at undgå den der konstant funktion, så sætter vi også, at a skal være forskellig fra 1. Men så har vi altså også indskrænket os til, at vi har to forskellige måder, eksponentielle funktioner kan se ud på. Enten så er de voksne, sådan her, mere og mere voksne, og flader ud. Man kan også sige, at de går mod 0. Har en vandret asymptote for x gående mod minus uendelig, og at de går mod uendelig for x gående mod uendelig. Så i begge tilfælde, så har vi, og det andet tilfælde, der har vi en aftagende funktion, sådan her. Og i den her aftagende funktion, der gælder så det modsatte, at den går mod 0, for x gående mod uendelig, og den går mod uendelig, for x gående mod minus uendelig. I begge tilfælde, der har vi at gøre med funktioner, som er defineret i de reelle tal, det vil sige, at vi kan komme ind med alle x-værdier. Så definitionen, det skriver sådan her. Så skriver sådan her. Definitionsmængden af f, den er lige med de reelle tal. Og i begge tilfælde, så har vi at gøre med funktioner, som kan antage et hvert positivt tal. Det vil sige, de går mod 0, men kan aldrig blive 0. Funktionsværdien kan aldrig blive negativ. Men og den kan heller ikke blive 0. Den kan enten nærme sig 0 uendelig meget, men ikke blive 0 i den ene af retningerne, og så kan den i øvrigt blive uendelig stor i den anden retning. Så værdimængden af f, den er altså lige med positiv, måske lige skrive det her, nogen må læse noget, positiv reeltal. Det kalder vi R+. Så meget om
om størrelsen af A og B, og definitionsmængde og værdimængde, og for eksponentielle funktioner og udseende af graferne. Lad os nu lige komme lidt mere ind på hvordan, hvilken betydning størrelsen af A og B har for grafernes udseende. Og så vil jeg så gøre det, så vil jeg lige se, om jeg kan flytte den her. Kan jeg overhovedet gøre det? Så prøver det ud. Jeg prøver. Nej, der er ikke en mulighed for at få igen. Jeg er endt med at lave en helt ny side, sådan så vi starter på en ny tavle, og jeg taler altså om, hvad betydningen af f af x er. Hvad betydningen af størrelsen af a og b er i den eksponentielle funktion. Sådan der. Og jeg tager lige en nogenlunde skitse her, en mulig graf for en voksende eksponentiel funktion. Allerførst så ser vi på størrelsen af b. Her der har vi altså a er større end 0, og b skal være større end 0, og a skal jo også være forskellig fra 1. Det var situationen fra før. Med hensyn til størrelsen af b, så kan vi hurtigt overbevise os om, at det må være der, hvor x er lig med 0. Fordi hvis vi tager x af 0, f af 0, så får vi, at det er lige med b gange a i 0. Vi sætter 0 ind på x's plads, og det er lige med b. Fordi a i 0, det er altid lige med 1. Det er altid lige med 1. For alle positive tal, og det er jo lige præcis positive tal, vi har at gøre med. A skal være et positivt tal. Så herover, hvor x er lige med 0, der har vi altså b. Så b kalder vi også vores begyndelsesværdi. Sådan der. Begyndelsesværdi. Størrelsen af A, den er sådan defineret, at hvis man tager en eller anden x-værdi her, hvor det er altså igen x, jeg prøver at skrive her. Sådan der. Og går 1 ud af x-aksen på den her x-værdi, altså lægger 1 til, så sker der det, at her har vi f af x. Og herude, der har vi så f af x plus 1. Kan stå der. F af x plus 1. Så gælder der det, at for at komme herfra og derop til, altså for at komme fra f af x til f af x plus 1, så skal man gange med a. Det kan man altså skrive på den her måde, at f af x plus 1, det er lige med f af x gange med a. Og det vil jeg godt lige bevise. Det gør jeg simpelthen ved at sætte ind i forskriften heroppe. Jeg tager simpelthen og sætter f af x plus 1. Jamen det er så lige med b gange a i x plus 1. Hvor jeg har sat x plus 1 ind i stedet for x. Og så bruger jeg en potensrenteregel, som siger, at det er b gange a i x plus, gange med a i første, men a i første, det er lige med a. Og så ser vi, at det, der står her, det er jo præcis f af x, ifølge forskriften heroppe. Så her står rent faktisk f af, at f af x plus 1 er lige med f af x gange a. Så det er betydningen af a, det er altså det tal, man ganger med for hver gang x bliver 1 større. Okay. A kalder man også fremskrivningsfaktoren. Det var lige her. A. Det er lige fremskrivningsfaktoren. En fremskrivningsfaktor, det er jo netop en faktor, altså tal, man ganger med, for hver gang man fremskriver vores x-værdi. Så vi fremskriver x og ganger med faktoren a. Fremskriver x, det betyder, at vi lægger 1 til. Det er at fremskrive, det er at lægge 1 til. Så det giver jo rigtig god mening.
så ganger vi med a. Så kunne man også interessere sig for, hvor mange procent større det så bliver. For hvis man ganger med et bestemt tal, hver gang man forøger en værdi, så er det det samme som, at man forøger, eller at man forøger den her... det samme som, at den værdi, man har, den vokser med en bestemt procent. Hvis man for eksempel ganger med, hvis man siger, a var lige med 1,5, så svarer det her til, at man den vokser med, sådan her, vokser med 50%. Og hvis a er lige med 2, så vokser den med 100%, for den bliver dobbelt så stor. Det vil sige, at den vokser med 100%. Hvis nu a var lige med 0,5, så bliver den jo halvt så stor. Sådan der. Så bliver den halvt så stor. Og hvis noget bliver halvt så stort, det kan man så faktisk ikke læse. Jeg tror lige, jeg skal viske om det her. Der står 5 her. Hvis noget bliver halvt så stort, jamen så bliver det jo formindsket med 50%. Sådan der, ikke? Det bliver 50% mindre. Og sådan bliver det ved, ikke? Så hvordan skal vi nu vise det? Jo, der indfører vi begrebet vækstrate. Vækstrate. Det er, hvor meget den vokser. Den kalder vi R. Den definerer vi så som A, fremskrivningsfaktoren, minus 1. Fordi så har vi nemlig lige præcis, at hvis der er en vækstrate på 1,5 vold, hvis vi har en fremskrivningsfaktor på 1,5, som vi har heroppe, så har vi en vækstrate på 1,5 minus 1, som er lige med 0,5, som er 50%. Hvis vi har en fremskrivningsfaktor på 2, så har vi en vækstrate på, det her det er lige med a minus 1, altså 1,5 og 5 minus 1, så har vi her. Det er lige med en fremskrivningsfaktor på a lige med 2 minus e. Det er lige med 1, som det er lige med 100%. Og her, man kan sige, der har vi en vækstrate på, eller en fremskrivningsfaktor på, eller en vækstrate på minus 50%. Det er den formel nemlig som 0,5 minus 1. Det er jo lige med minus 0,5. Det er minus 50%. Så sådan definerer man vækstrate. Så på den måde kan man så sige, at hvis man har en eksponentiel funktion, der hedder f af x lige med 7 gange 1,3 i x, så kan vi altså sige, at den har en begyndelsesværdi på 7. B. Den har en fremskrivningsfaktor på 1,3. Men den har altså, jeg skulle stå 3 her, og så har den altså specielt her 1,3 minus 1, det er lige med 0,3, som så også er lige med 30%. Det er vækstraten. Vores vækstrate er. Så vi kan altså læse ud af den her forskrift, begyndelsesværdi 7, fremskrivningsfaktor 1,3. Vækstrate 0,3 eller 30%. Vækstrate 30%. Sådan læser man og fortolker man størrelsen af konstanterne i en eksponentiel funktion. Sådan. Men nu skal vi sige noget mere præcist om hvordan noget mere generelt om, hvordan sådan en eksponentiel funktion, den vokser. Fordi vi kunne jo interessere os for, hvad sker der i hele taget, hvis man lægger et eller andet tal til den eksponentielle funktion. Altså hvis man bevæger sig ud af x-aksen her. Og så bevæger os et eller andet tal h ud af x-aksen, sådan der. Hvad sker der så med x-værdien?
nu er det altså ikke en, men et eller andet vilkårlig vækst. Jamen, ja, vi kan jo undersøge det ved at sætte x plus h ind på x's plads. X plus h, sådan der. Og der bruger vi den samme, hvis der er h her, bruger vi den samme potensregneregel som før, som siger, at det er lige med b gange a i x'et gange med a i h'et. Og der kan vi så igen sige, at her der står der f af x. Så det er f af x gange a i h'et. Så vi får altså den her faktor a i h'et. Det er den faktor, som funktionsværdien vokser med, når man forøger x-værdien med h. Nu er man ofte interesseret i nogle helt bestemte typer af eller situationer for den her vækst. Vi kunne meget vel være interesseret i, hvornår I er interesseret for, hvornår er bestemt, hvor langt man skal ud af x-aksen for at funktionsværdien bliver dobbelt så stor i sådan en voksende eksponentiel funktion her. Altså, hvor langt skal vi ud her? Hvor langt skal vi gå herfra dertil? For det er x-værdi og herover til. For at vi får en funktionsværdi herover, der har vi f af x. Og her, der har vi altså 2 gange f af x. Så vi er ude efter lige præcis den her afstand, og den kalder man altså faktisk tit t2. Hvor langt skal vi gå, før funktionsværdien bliver dobbelt så stor? Men altså, for at den skal blive dobbelt så stor, så er vi jo altså interesseret i, hvornår det her tal herovre, det bliver lige med 2. Altså 2 gange f af x. Så det er altså, vi er interesseret i at finde ud af, hvornår a i h'et, det bliver lige med 2. Hvornår gør det det? Og for at regne det ud, så må vi bruge forløse den ligning med hensyn til h. Og lige præcis her, der skriver vi så ikke h. Det kan jeg godt lære lidt om her, fordi så finder vi faktisk den værdi, som vi plejer at kalde t2. Altså den afstand, som der er der, den plejer man at kalde t2. Og den kalder man så for doblingskonstanten. Det er den værdi af h, som man skal, altså man sætter h til at være lig med t2, så får vi, at a i h'et er lig med 2. Så på den måde. Så løser vi den ligning her, og for at løse den ligning, så skal vi bruge logaritmer. Og der kan vi bruge en hvilken som helst logaritme, for eksempel bare tital logaritmen, som vi gør her. Den tager jeg på begge sider af lighedstegnet. Og når man tager logaritmen til sådan et potensudtryk her, så sker der det, at man ganger eksponenten ned foran. Så til 2 gange logaritmen til a, lige med logaritmen til 2. Og så mangler vi bare at dividere med logaritmen til a på begge sider af lighedstegnet, så får vi t2 isoleret herover. Så det er altså logaritmen til 2, divideret med logaritmen til a. Skønt, for nu kan vi nemlig se, at den her t2 herover, det er altså en konstant, som kun afhænger af størrelsen af a. Så for en eksponentiel funktion, der gælder det, at ligegyldigt, hvorhenne på x-aksen du går ind, så vil det være sådan, at hvis du lægger tallet t2 til, som er et fast, konstant størrelse for den her eksponentiel funktion, der afhænger kun af størrelsen af a, som er en konstant, så ender du med at komme dobbelt så højt op, som du var, der hvor du startede. Det var smart. Omvendt, så kan man jo sige, at hvis vi har at gøre med en eksponentiel aftagende funktion, og det er jo altså sådan en funktion, som ser modsat ud af en eksponentiel voksende funktion, som sådan en her. Det er sådan en funktion, hvor vi har, at a er mindre end 1. Eller selvfølgelig stadig større end 0. Der har vi vores funktion, eksponentielle funktion. E gange
a i x'te. Men vi har altså nu, at, at a ligger mellem 0 og 1. Og stadigvæk er det her, det er b. Stadig vores begyndelsesværdi, som vi kalder den. Uanset om funktionen den fortsætter til venstre, så kalder vi altså b for begyndelsesværdien. Hvis, hvis a er mindre end 1, så vil den være aftagende, og det giver god mening, fordi hvis man ganger et tal, der er under 1 med sig selv, et eller andet antal gange, så bliver det jo hele tiden mindre og mindre. Så denne her funktion her, den vil, fik jeg egentlig sagt det før, jeg skal i hvert fald sige det nu, at hvis man går mod, hvis x går mod uendelig, så vil det vil, så vil, hvad hedder det, f af x her, det vil gå mod 0 for x går mod uendelig. Og omvendt, så kan man sige, at f af x, den vil altså gå mod uendelig, for x gående mod minus uendelig. Altså hvis x bliver smidt uendelig langt ud af et, til venstre her, den her vej, den der vej der, jamen så vil funktionsværdien også vokse uendelig meget. Så den har altså en vandret asymptote i x-aksen også. Ja. Yeah. Hvordan er det nu med denne her? Sådan en funktion her, den kan jo ikke fordobles. Den kan jo kun halveres. Så vi er altså interesseret i at finde ud af det udtryk, som gør, at a i h, det bliver det udtryk, som gør, at den bliver lige med, at a i h er lige med en halv. Fordi vi skal altså finde ud af f af x plus, så kalder vi nu t en halv. Den konstant, som man skal lægge til, der står altså x her. Den konstant, man skal lægge til x-værdien, for at, og det kunne være her, jeg har vores x-værdi, har vi f af x her. Men så falder den jo her med, hvor langt skal vi så gå ud af x-aksen, for at x-værdien falder til det halve herfra, og ned til det halve. Den kan jo, der er en konstant, som gør, at den bliver halveret. Den bliver helt sådan mindre og mindre, men det gør den altid en konstant. Og det viser sig jo så at være f af x gange med a i det her til en halv. Sådan der. Så vi er interesseret i at finde ud af, hvornår denne her den er sådan, at, at den lige præcis halveres. Altså hvornår, hvad der skal til for, hvad man skal lægge til x her, for at det bliver det halve af f af x. F af x gange en halv. Så det er den der linje, vi skal løse. Og det løser vi på samme måde som før, og finder jo så ud af, at, at t en halv, det må være lige med logaritmen til en halv, divideret med logaritmen til a. Så sådan vil det jo altså være for en hvilken som helst form for vækst. Hvis nu vi skulle interessere os for, hvornår er den, hvornår er den 3 gange så stor, jamen så er det så logaritmen til 3 divideret med, eller altså hvis det er en eksponentiel voksende funktion, logaritmen til 3 divideret med logaritmen til a. Hvis det er en eksponentiel aftagende funktion, hvornår er den kun en tiende del af, hvad den var her, jamen så er det så logaritmen til en tiende del divideret med logaritmen til a. Og sådan kan man altså udnytte at eksponentiel vækst den arbejder sig procentvis op eller ned i afhængig af a's størrelse for hver gang man går en konstant vækst ud af x-aksen. Nu kan man så komme i den situation, at man ikke har nogen funktion, men man har til gengæld en masse målinger. Og det kan være, at de målinger, de viser noget i den her stil her. Og så siger man, ej, det der, det ligner da ikke lineær vækst. Det ligner da faktisk noget, der vokser mere og mere på en eller anden måde. Kan vidst om de her punkter
en eller anden måde afspejler en eksponentiel vækst. Man kunne have også have en formodning om, at der faktisk lå en eksponentiel vækst til grund. Det kunne fx være, hvis der var tale om celledelinger. Man måler, at væksten af en population, altså hvis man har det kunne være ikke celledelinger, det kunne være nogle dyr, der formerer sig. Men celledelingerne, det er et rigtig godt eksempel, hvor der hele tiden bliver dobbelt så mange. Man starter med at have en, ikke også? Og så deler den sig, så bliver der to. Så deler de sig næste generation. Og så bliver der fire. Og så deler de sig. Og så bliver der også otte. Og så videre, ikke også? Der var lige en der. Der. Så hvis det er sådan, at hvor meget større bliver populationen for hver generation, så vil den hele tiden den nye, der kommer til, vil hele tiden være dobbelt så meget som det, der var før. Så det er jo en eksponentiel vækst. Man kunne have en formodning om, at der var tale om eksponentiel vækst. Altså at f af x er lige med b gange a i x. Men hvis nu man ikke kender funktionen, så kunne man være interesseret i at prøve at lave en eksponentiel model for, hvordan de her punkter de kunne ligge en gang ud i fremtiden. Hvis nu var man havde målt hertil. Og hvad sker der så, når vi kommer hertil? Hvor mange er der så? Det kunne være, at det var en virus, man var interesseret i, at den hele tiden fordobler sig, og så kunne man være interesseret i, hvor meget har man brug for medicin, har man brug for at bekæmpe den, til, hvis man først skal blive færdig med medicinen om 2 år, som ligger derude i fremtiden. Så kunne man være interesseret i at lave sådan en model for hvor meget der bliver, hvor meget der ender med at være. Og til det, der kan man bruge eksponentiel regression. For at bruge eksponentiel regression, så tager man altså sine punkter, sin datasæt her, og den plotter man ind i sit værktøj til at lave eksponentiel regression. Og ud fra datasættet her, så beregner værktøjet simpelthen en funktion, en model. Den laver den model, den beregner størrelsen af b og størrelsen af a, som passer bedst muligt til de her punkter. Og så kan man altså tegne sådan en graf op her, som ligger sådan nogenlunde midt imellem alle de her punkter. Det vil jo ikke være sådan, at hvis man tager et af punkterne ind, et af punkternes x-værdi ind, at så får man den også den rigtige y-værdi ud. Nej, overhovedet ikke. Fordi punktet ligger jo ikke på linjen. Eller ligger ikke på grafen. Så der vil man få en anden y-værdi. Men det gør ikke noget, fordi modellen skal ikke bruges til at kunne beregne funktionsværdier ud fra de målinger, vi rent faktisk har gjort. Nej, den skal kunne bruges til at beregne alle mulige andre sandsynlige, de mest sandsynlige værdier ud fra x eller y værdier, som vi ikke har målt. Og det er jo specielt interessant, hvis vi har at gøre med tiden her. Lad os nu sige, at vi ikke kender, vi kun har målinger inden for det her interval her, og det her, det er altså nu. Og hvad så, hvis vi går herud? Jamen, der er vi jo ikke i stand til at måle, fordi det her, det er jo så måske om 10 år. Og man kan jo ikke måle, hvordan tingene er om 10 år, men hvis man inden for en eller anden bestemt årrække her, og frem til nu, kan finde ud af, at der sådan cirka er tale om eksponentiel vækst, og det er der nogle gange, f.eks. i befolkningsudviklinger, eller i andre udviklinger, så er der nogle gange tale om eksponentiel vækst. Og hvis man gør det, så kan man så ud fra det lave sig en eksponentiel model og beregne, hvordan det ud fra modellen vil se ud om for eksempel om 10 år, hvis det fortsætter sådan, som det har gjort hidtil. Og så kan man få et eller andet bud på det. Man må selvfølgelig tage højde for, at det kan være, at punkterne ikke ligger særlig godt. Hvis nu forklaringsgraden, den er lige omkring 0,95 på den her forklaringsgraden, som vi kalder R i anden.
Og det her R her, det har ikke noget at gøre med vækstraten, det er et andet R. Så forklaringsgraden, den er lige omkring 0,95, eller måske endda lidt mindre end 0,95, så tror vi ikke så meget på den her regression, den her model. Især hvis den ligger helt nede omkring 0, altså hvis den er meget mindre, tydeligt mindre end 0,95, hvis den er 0,8 eller 0,7, så må vi det måske det stedet forkaste modellen og sige, at den kan ikke bruges. Men hvis den ligger meget tæt på 1, så forklaringsgraden er oppe i nærheden af 1, 0,99 eller sådan noget, eller endnu højere, men den kan jo ikke maksimalt blive 1. Så er modellen så god, så vi siger, at den passer rigtig, rigtig godt inden for det givende område her. Så må den ikke også, den, så der er en god sandsynlighed for, at den, mindre der sker et eller andet uventet i perioden den kommende tid, så er der en god sandsynlighed for, at vi kan regne med, at den fortsætter. Vi må selvfølgelig også tage højde for, om det er noget, der kan fortsætte. Det kunne godt være, at der er nogle ting, som vi ved, der ændrer sig lige om lidt, som gør, at det ikke kan fortsætte. Og så bliver det jo ikke, så bliver det anderledes. Det kunne være, at livsbetingelserne for en eller anden bestemt udvikling her, de ændrer sig radikalt. Måske er det sådan, at om dagen vokser et eller andet eksponentielt, men vi ved, om natten gør det ikke, jamen så kan man ikke bare fortsætte udviklingen hen over natten. Fordi vi ved, at der ikke er nogen vækst om natten, så vil det komme sådan lidt ryk, og det bliver det ikke igen, og så fortsætter så derfra, og så videre. Så vi skal tage højde for forandringer i, når vi laver sådan nogle eksponentielle modeller. Ligesom vi i det hele taget altid skal, når vi laver modeller. Men det er sådan lidt om, hvordan man kan bruge eksponentiel regression til.